Jeg synes, at hvis man er danser, og hvis man har store ambitioner for det, og man gerne vil videre med det, og man gerne vil på efterskole, så synes jeg helt klart, at Hoptrup er det rigtige valg. Hele ambitionen bag skolen, at de er så ambitiøse, og at man virkelig får noget ud af det. Lige da jeg kom, der var jeg var næsten helt forelsket i et sted, fordi jeg vidste bare, at det skulle være her, og jeg kunne bare se, at det var bare helt det rette sted for mig. Jeg tænkte, at det kunne være en fed nok skole, og så ramte jeg guldkornen, og så var det en mega fantastisk skole, altså mega lækkert at gå her. Choices were made.